Nu kommer Spies og Glistrup. Vi er nu i rejsebranchen med egne fly. Mogens Glistrup, jeg repræsenterer Spies Rejser. Spies, vær fræk. Spies, rejs og vær glad. Ja, det sagde Spies, rejs og vær glad. Det er mig, der sagde det. Et stort venskab. Hvor er alle de fine herrer, som vi har tænkt os at tage røven på? Et lille land. Vi er bange for, at vi springer det hele i luften. Det gør vi også. Årets største filmbegivenhed, Spies og Glistrup, i biografen 29. august. Få 7 store filmoplevelser, inklusiv Spies og Glistrup, med Biografklub Danmark.